Velkommen til Rigshospitalet. Rigshospitalet er et hospital for patienter, der har behov for en højt specialiseret behandling. Vi er et internationalt forsknings- og universitetshospital, og derfor har vi nogle af landets bedste specialister på en lang række områder. Men Rigshospitalet er mere end det. Vi er på størrelse med en mellemstor provinsby med mere end 8.000 medarbejdere og 3.000 patienter. Placeret midt i København og omgivet af byens pulserende liv, søerne og grønne områder som Fælledparken. Under dit ophold hos os vil du komme i forbindelse med medarbejdere med mange forskellige specialer. Vores mål er, at du oplever at få kompetent og engageret behandling af os alle. Hvad enten du er indlagt på en af vores mere end 100 afdelinger eller bliver behandlet ambulant, er dit behandlingsforløb på Rigshospitalet altid et samarbejde. Vi ønsker at se dig ikke bare som en patient, men som et helt menneske. Og den åbne dialog med dig og dine pårørende er en vigtig del af arbejdet for os. Derfor får du tildelt en kontaktperson, der følger dig i dit forløb hos os, og som kan hjælpe dig med de spørgsmål og den utryghed, der kan være forbundet med et sygdoms- og behandlingsforløb. I centrum står hele tiden din behandling og sikkerheden, både for dig og dine medpatienter. På vores hjemmeside kan du få svar på en række praktiske spørgsmål om blandt andet transport, parkering, indkøb og de mange faciliteter, der er på Rigshospitalet. Her vil du også kunne læse om den store udbygning af hospitalet, der finder sted i disse år, og som skal gøre Rigshospitalet til et endnu mere patientvenligt og effektivt hospital. Vi ønsker dig et godt ophold på Rigshospitalet.